Hej og velkommen til SukkerBios instruktionsvideo. I denne video vil vi gennemgå funktionen tørring. For at kunne benytte funktionen tørring, er det vigtigt at indstille nogle sætpunkter for udluftens fugtighed. Hængelås-symbolerne er låst op. Når de er låst op, kan man trykke pil ned, hvorefter man kommer til siden Sæt tørring. Siden Sæt tørring viser to rubrikker. Den øverste rubrik viser drift uden varme, og den nederste rubrik viser drift med varme. For at indtaste i sætpunkterne, trykker man Enter, hvor vi kan her for eksempel taste 80%. Det 80% betyder, at blæseren kun vil være i drift, hvis vi kommer under 80% i fugtighed. Når vi kommer herned til rubrikken med varme, kan man gå herned, taste pil ned og taste pil højre, så står varmen på on. Her kan vi indtaste et sætpunkt på for eksempel 50. Når vi kører med varme, vil blæseren altid være i drift, uanset hvilken luftfugtighed der er. De 50% angiver, at varmen vil stoppe, så frem at fugtigheden kommer under 50%. Nu er vi klar til at køre med tørreprogram. Ved at dreje blæserens drejekontakt over på tørring, vil vi få vist et nyt driftbillede. Driftbilledet her viser, at når blæsesymbolet er på mørk baggrund, så vil blæseren være i drift. Blæseren er i drift, fordi vi aktuelt har 72% luftfugtighed udenfor, og så længe den er under vores sætpunkt på 80, så vil blæseren være i drift. Hvis vi derimod trykker pil ned, trykker Enter, pil ned og pil højre for at få varme på, så den er på on, så vil blæseren nu køre, uanset hvilken luftfugtighed vi har. Det kan vi se her. Den er stadigvæk i drift. Den kører uanset om den her vil være 100. Nu er varmesymbolet også på mørk baggrund, og det betyder, at varmen er on. Varmen vil være on, indtil at vi når ned på en fugtighed, der er 50%. Hvis den når under det, så vil varmen slukke, men blæseren vil fortsætte i drift.